I dag i studiet, en af de populæreste podcasts i verdenshistorien, i Danmark i hvert fald, og sådan nogle gæster, jeg muligvis ikke har nogen anelse om, er alt det og indre mindre i Brian Mørk Show. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er Carsten Niebuhr, og i dag der har vi et fuldstændig fantastisk show til jer alle sammen. Men det ved I, fordi det har vi altid, og du er jo garanteret fast lytter og har hørt alle 180 afsnit eller et eller andet. Og hvis du ikke har, så burde du gå tilbage i tiden og høre dem alle sammen. Det behøver du faktisk ikke engang. Du kan bare downloade dem, for de findes derude stadigvæk, så du behøver ikke at rejse i tiden. Vi har et rigtig godt show, men vi har faktisk også en fast ting, vi altid har, og det er, vi starter showet med et lille dejligt bibelcitat. Og bibelcitatet i dag er fra en af vores lyttere, der hedder Kasper Schletz. Og det er fra kapitlerne 32:5, hvor Jesus siger, lad de små børn blive hjemme, når du er på restaurant. Og det tror jeg alle sammen, vi kender, og vi er enige i. Vi skal møde vores gæster i dag, og det er, det er mændene bag og værterne i en af mine favorit podcast i Danmark. Og ved du hvad? Hvis jeg skal kigge på download-tallene, så er det sikkert også en af dine favorit-podcast i Danmark, fordi der er simpelthen så mange lyttere. Det er dårligt, dommerne! Yeah! Hej! Hey. Hej, velkommen til jer alle sammen. Tak. Tak. Og tak, fordi vi måtte komme forbi. Ja. Og så har jeg faktisk også en ekstra gæst, som er med, fordi at han for nylig var med i et af jeres shows. Morten Wigman, velkommen til dig også. Goddag, det føles meget meta. Nu inviterer du andre folks podcasts og deres gæster med ind i din podcast. Jamen det er simpelthen fordi, at... Jeg har også en podcast, vi har også gæster. Skulle jeg have taget nogen med? Ja, yeah, det tror jeg faktisk, jeg havde skrevet til dig, du skulle, men det har du ikke gjort. Altså, nå, det er satans. Nok. Vi er som sådan en podcast babushka-dukke, hvor der hele tiden er... Bare mindre sexet. Noget mere ligegyldigt end i. Ja, lad os starte med dårligdommerne. Kan I ikke lige... jamen nu jeg kalder jo altid dig for Leo, men det er jo forkert, ikke det? Jo, i teorien, jeg hedder jo sådan set Christoffer. Jamen, hvorfor kalder jeg dig så Leo altid? Jamen, Christoffer... Altså, jeg ved godt, du hedder Christoffer, men Christoffer Leo... Christoffer Leo altså, er tit det alias, navn. Jeg går under, ja. Men jeg kan så... Det, jeg gerne vil spørge om, hvorfor kalder du ikke bare Leo? Og det er jo ikke for at fornærme dig, men nej. Det er på en eller anden måde federe end Christoffer. Altså, min morfar hedder Jørgen Leo, min onkel hedder Morten Leo. Christoffer Leo tænker var sådan rimelig oplagt, i stedet for bare at kalde sig Leo. Det er fordi, mange for eksempel kalder min onkel Leo bare sådan, altså, det bliver forkortet. Så det er heller ikke mærkeligt, at du er forkortet til Leo, synes jeg. Men det kan godt være, at jeg bare skulle jeg gøre det fremover. Men lever din morfar stadig? Lever. Ja, det gør han. Lever din morfar stadig? Ja. Oh. Ja, han er en rigtig Leo-mand. Oh. Det synes jeg, du skulle gøre. Der er mange, der hedder Christoffer. Tak for dig. Og så er der Troels Møller selvfølgelig. Hej, kom ja, til dig. Ja, tak. Og Jacob Finchley. Yeah. Og jeres podcast, Dårligdommerne. Det er bare en af de ting, I laver. I laver alle mulige ting. Hvad er travlt? Dårligdommerne, ikke? Hvis nu sidder en person derude, der ikke har nogen anelse om, hvad det er, kan I så ikke, og det tror jeg ikke, der gør, men hvis der nu gør, kunne I så ikke lige give et super hurtigt rundown om, hvad det er? Go for it, Jacob. Ja, lige præcis. Troels, take it away. Det der sker, det er, at vi anmelder, eller snakker om dårlige danske film, primært dårlige danske film, og en gang imellem lige for at få vores blod til at løbe noget hurtigere, så tager vi en amerikansk film, som er rigtig, rigtig B. Vi snakker bare om dårlige danske film, og vi gør det meget mere ærligt, end danske anmeldere tør være. Har jeg lige sagt og gokket mig selv i din podcast. Men vi behøver ikke tage højde for, at vi skal på en eller anden pressetur på et tidspunkt, hvor vi skal snakke med Mads Mikkelsen for eksempel, eller sådan noget. Så vi behøver ikke være søde ved ham i en anmeldelse eventuelt. Vi kan være helt bramfri omkring det, fordi at danske film er... ikke lort? Ja, de er ikke bare lort ligesom amerikanske film, de er også kedelige, ulige amerikanske film. Ja, det er rigtigt. Jeg kan ikke huske, at jeg har set en rigtig god dansk film. Altså sådan rigtig, rigtig god. Vi skal rigtig langt tilbage. Ja. Der er altid sådan et lag af, at man tænker sådan, nå, men den er jo også dansk. Altså, ja. Du ved, der er sådan noget, jamen, den er god, jamen, den er god inden for sådan, hvad vi laver her. Jeg havde forventet noget, hvor jeg ringer, plejer man at sige. Ikke? Ja, præcis. Ja. Og det er næsten synd, at det skal være sådan, ikke, når man laver kunst i Danmark. Det er lidt absurd, men... Var der en bestemt film, som... Hvad startede I med for en film? Må have været en film, der gjorde, I tænkt, vi laver den her podcast. Der skete det, at vi sad faktisk til en trådspejlet julefrokost. Plug. For Troldspejlet, det eksisterer stadig. Og vi var på en drinksbar, og så begyndte Troels og jeg at snakke om, at vi havde lige hørt den der podcast, der hedder How Did This Get Made? Og det ville være fucking genialt, hvis vi bare kunne lave det koncept en til en på dansk. Og så kommer der sådan en eller anden
sådan en eller anden idiot, der kalder sig selv for Leo, kravler ind over min skulder. Hvis I forestiller, at det er sådan en asiatisk, meksikansk fyr med sådan, han ligner lidt en konfirmand. Ja. Han kommer så ud fra sidelinjen og siger, hvad med, at vi kun snakker om? Jeg forestiller mig mere sådan en Salacious Crump i Jabba's Palace. Ja. Den der lille, den der, den lille har den et navn? Ja. Jeg mener, den hedder Salacious Crump. Den hedder Salacious Crump. Ja. Og så siger den med den der irriterende stemme, hvad med, at vi laver det med danske film? Og så kigger mig og Troels på hinanden og siger, what a fucking moron. Hvem har inviteret ham? Og jeg tror faktisk, jeg sagde helt ordret, jeg skal kraftedeme ikke sidde og se en røvfuld danske film. Det gider jeg simpelthen ikke. Ja, og så sagde jeg, det er lige præcis derfor, at vi skal gøre det. Ja. Ja. Fordi du ikke gider. Ja. Fordi jeg ikke gider. Ja. Jo mindre du har lyst til det, jo mere skal vi gøre det. det er blevet, som jeg sagde lige før, det er vanvittigt populært. Altså, det er jo fuldstændig vanvittigt. Så mange, og nu har jeg brugt vanvittigt ret mange gange. Vanvittigt mange gange har jeg brugt ordet vanvittigt. Og jeg lytter til, jeg skal være ærlig at sige, jeg lytter faktisk til Dollar. Jeg lytter ikke til særlig mange danske podcasts. No offense, Morten Wigman, men ja. Det er okay. Jeg lytter også til din podcast. Du har også tænkt med i den, så du lytter til det. Jeg har hørt i hvert fald 3 afsnit af Fum i farvandet. Du har været med i 4, så det er ikke som sådan imponerende. Men jeg lytter rigtig meget til Dårligdommerne, og jeg ved sgu ikke helt, hvorfor jeg synes, det er så pisse sjovt at høre jeres mening om en film. Men er vi ude i måske, at du tænker, at inden for sådan danske podcast, der er vi ikke særlig gode, men i og med det er dansk, så tænker jeg, åh, det. Der er lige det der lag, man tænker, ja, jeg havde været. Det er i hvert fald okay inden for, hvad vi kan finde ud af her. Nej, men jeg troede, det var ringere. Ja, okay. Hvorfor, hvad er jeres bud på? Hvorfor er folk så glade for at høre jeres film til? Åh, det er et godt spørgsmål. Hmm. Jeg tror, Troels, det er dig, den her. Jamen, jeg tror sidst, vi beskrev det, var det lidt som om, at det er lidt et kig ind i drengeværelset, og det er en samtale, som folk alligevel har. Hmm. Det er alligevel noget, de snakker med deres venner om. Vi tager bare den snak, som vi normalt vil have, og så sætter vi lige vores meninger lidt på spidsen, fordi det også skal være lidt sjovt. Og det kan folk meget godt lide. Og så igen, det er den der umiddelbarhed med, at vi ikke behøver at tage hensyn til nogen som helst. Vi kan godt skide ud over og beklager, hvis I kan. Vi kan godt skide ud over Linda P., uden at det kommer til at gøre ondt på os, fordi vi kender hende ikke, vi møder hende aldrig. Det er okay. Jeg tror, vi møder hende på et eller andet tidspunkt. Vi møder hende nok på et eller andet tidspunkt. Men på den anden side, jeg tror også, jeg har sagt, jeg synes, hun var ret lækker. Så jeg ved ikke, jeg tror, det dækker lidt på sådan en... Men det er jo også bagsiden af, at Danmark er så lille et land, ikke? Altså, vi kan 50 afsnit inden, så begynder vi jo nærmest at kende halvdelen af dem, vi snakker om, så det er også sådan lidt, det æder lidt sig selv. Men er der ikke lidt frygt med i det, når man sidder der og snakker? Fordi I sviner Anne-Grethe bliver afbrist til, og så hun dukker op på et tidspunkt, og er ked af det, og græder, eller bliver rasende. Det er jo hendes egen skyld. Lyder mere som hende, der bliver rasende. Hun bliver rasende, tror jeg. Ja. Så må hun jo lade være med at lave alt det lort, Brian. Altså, det er jo ikke vores skyld, at hun har lavet 80 film, der alle sammen er røvkedelige. Ja, men jeg vil også sige, at med undtagelse af lige nøjagtigt Anne-Grethe bliver afbrist, hvor vi er blevet rigtig personlige en enkelt gang, som jeg synes var ret ubehageligt, men ellers så skal vi jo helst ikke prøve at gå efter personen, men mere kunstværket, og jeg bruger ordet kunstværket i virkelig, virkelig liberal sammenhæng her, fordi det er B, det vi ser straight up lort. Og selvfølgelig er der et eller andet, men jeg vil faktisk sige, at på et tidspunkt, så blev vi jo lidt venner med ham, instruktøren, der hedder Christian E. Christiansen. Og han fortalte os, da han kom ind og snakkede med os i et afsnit, at han lyttede til Dårligdommerne, uden at vi vidste. Og det her, det er længe før, at vi havde ham inde. Og så han sat sig ned i sin bil en gang og skulle på vej til arbejde og tænkte, æh, der er kommet et nyt Dårligdommerne afsnit. Og så han sagde, what the fuck? Fordi vi havde taget os af Lev Stærk, som var en af hans film. Mm-hmm. Og han fortalte sådan en situation med, at han havde sat det på, alligevel han var blevet rasende først, ikke? Og så han sat det på, efter en halv time, så sagde han sådan, ja okay, det er sgu da også meget sjovt, og det kan jeg godt se, og sådan noget, fordi det skal aldrig blive sådan ondskabsfuldt. Og jeg ved godt, at nogle gange kommer det over. Ja, men jeg tror kun, jeg har været ondskabsfuld over 2 mennesker, og den ene var Anne-Grethe Bjerg Pris, og den anden var faktisk Jonathan Spangs. Og ham var jeg faktisk lidt nervøs for at møde ind til Zulu Comedy Gala, hvor vi også var. Hvor jeg tænkte, hvis jeg brænder ind i ham, så ved jeg faktisk ikke rigtigt, hvis han kommer hen og siger hej, så ved jeg ikke, hvad jeg skal sige til ham. Fordi ham har jeg snakket rigtig meget lort om. Mm. Og det, nu laver han selvfølgelig et fantastisk godt TV-program, så nu er jeg nødt til at pakke det lidt. Men der er jo også sådan hele tiden et element af, at nogle af dem, vi snakker om, er jo sindssygt hamrende dygtige. Altså Jonathan Spang er jo unægteligt sindssygt dygtig. Men så dykker vi bare lige ned i nogle ting, som han har lavet, hvor vi så hæver det frem. Det går lige ned i det, han ikke kan. Ja. Skuespil. Så det er jo også urimeligt. Det er jo også lidt en urimelig sådan præmis at sætte op, men det er måske også det, der er lidt sjovt i det. Ja. Altså, det er det der med, at hvis du våger at stikke dit hoved frem, så skal du lige have et hak. Ja, og det er jo også lidt unfair på en eller anden måde, det kan jeg også godt se, men det er også lidt sjovt. Altså det er, jamen jeg ved ikke, vi havde lidt de her samtaler alligevel, vi havde sådan en periode, hvor vi spillede musik sammen, og så når der lige var en pause, så var det nærmest bare Dårligdommerne uden en mikrofon. Altså så snakker vi om, hvad har vi set for nylig, og så vurderede vi det, så valgte vi på et tidspunkt bare at optage det og lægge det ud. Det er sådan set lidt det, Dårligdommerne er. Altså,
Og så er det jo rigtigt nok, at det måske ikke altid er så fint i kanten. Men, Nej, men der er altså også nogen i branchen, som er meget højrøvet over, hvad de laver. Og det er der ikke nogen grund til. Altså, det kan godt være, at du laver kunst, men altså... Ja, du føler, du laver kunst, men det er der ikke nogen grund til at føle, at du er bedre end alle andre. Nu siger du også kunst, ikke? Fordi Jacob, i introen til jeres podcast, der siger du altid, at det her, det er kunst. Ja, rigtig dårlig kunst, siger men, jeg. Men er det så, altså er det kunst? Jamen, jeg synes jo, at alle de her udtryksformer, altså prøv at høre, jeg kan ikke forstå, at Rasmus Heide, han sidder og virkelig tuder for åben skærmen nærmest i sådan en smagstrøm dommerne pick-up episode, hvor han siger sådan, jeg synes bare, det er unfair, at I sviner min film Julefrokosten, når jeg brugte et år på at lave den, og det kan man bare ikke mærke på den film. Nej. Men der, altså, man bliver jo nødt til at respektere alligevel, at der er så mange ting, som er gået sammen. Der er så mange kræfter, der er så mange setdesignere og skuespillere, og alligevel så har de formået at lave noget, hvilket er mere, end man kan sige om os tre. Ja. Fordi vi har aldrig skabt noget kreativt nærmest. Ja. Udover at lave en podcast, så havler ned på folk, der lever noget kreativt. Ja. Og langt de fleste, vi sådan snakker om, altså hvis vi taler om, når vi snakker om personer, det er jo super succesfulde mennesker. Altså Anne-Grethe Barbaris, vi når hende jo ikke til sokkerholderne overhovedet. Altså, så jeg tænker, at det kan hun... Forhåbentlig godt. Men er det ikke også, vildt nogle gange? Nu kender jeg Anne-Grethe Bjarup, så jeg ved ikke. Hvad siger du? Er det ikke også vildt, hvor stort udsving der er i folks præstationer? Fordi der er jo rigtig dygtige skuespillere i Danmark, som en gang imellem er sindssygt dårlige. Ja. Ja. Altså, det gælder sådan set for alle mulige film. Thor Lindhardt har været med i virkelig noget værd lort også. Ja, og Nicolai Likos er jo også sindssygt dygtig, men jeg vil også våge at påstå, at han har været med i nogle ting, som ikke har sådan... Og han ikke lige viser det den dag. Jeg vil sige, nu skal jeg ikke kun sige, hvordan du har det med det, men jeg synes også, der er forskel på sådan en som Thor Lindhardt og Nicolai Likos. Som regel, hvis jeg ser en Nicolai Likos-film, så nyder jeg Nicolai Likos, men måske ikke filmen. Mm. Hvis jeg ser en Thor Lindhardt-film, så er der næsten større chance for, at jeg nyder filmen mere, end jeg nyder Thor Lindhardt. Ikke fordi han er en dårlig skuespiller, fordi han har bestemt gjort det godt. Men du hader ham bare. Nej, nogle af de projekter, han involverer sig i, det er bare... Ja. Puha. Og så er det Nicolas Bro, som jeg anser som et rigtig, rigtig stort talent. Det er det største, vi har lige nu. Men han har så også været med i Jensen og Jensen. Altså, det er sådan, det sker bare. Men alle, der har haft en finger i Jensen og Jensen, de fortjener vel ikke at være i branchen længere, tænker jeg. Ja, det er vel nærmest også din personlige holdning. Har du en baggrundshistorie med det? Jeg har en frygtelig baggrundshistorie. Hvad er din baggrundshistorie med Jensen og Jensen? Jeg har simpelthen ikke set Jensen og Jensen. Jamen, det skal du aldrig gøre. Nej, det er jo heller ikke min plan. Jeg har ikke engang set den, og jeg ved, du ikke skal se den. Jeg fortalte om det, da jeg var med i Dårligdommerne. Historien er, at jeg har skrevet Rejsen til Saturn 2. Ja. Og den har fået støtte til alt. Den er næsten go. Alle steder fra. Alle er glade for manuskriptet, alle er glade for projektet. Det er pisse fedt. Så ser jeg traileren til Jensen og Jensen. Mm-hmm. Og så ringer jeg til producenten bag. Og siger, vil du lige se den trailer til den her animationsfilm? Det ser rigtig, rigtig, rigtig skidt ud. Tror du, det kan komme til at betyde noget for vores projekt? Så sagde nej, nej. Alt er go. Alle har sagt ja til at sætte penge af. Det bliver perfekt. Ja, ja. Så går der en uge. Så ringer han og siger, at TV2 har trukket deres penge tilbage, og der er også nogle andre, der har trukket penge tilbage, på grund af Jensen og Jensen var så fucking elendig. Det er altså også en vild branche, når den film kan ødelægge en hel måde at lave film på. Ja, ja, ja. Så er der jo ikke nogen grund til at animere noget. Men selvfølgelig har de jo siddet og tænkt helt logisk og meget fornuftigt, siddet og tænkt, hvis folk først ser Jensen og Jensen, og så der går 2 år, så ser de en til animation, så tænker de, det kan danskerne ikke finde ud af, vi gider ikke se den film. Mm. Og det var, du ved, så jeg hader Jensen og Jensen. Min første biograffilm blev lagt ned, fordi at Jensen og Jensen blev lavet. Og det, men du har ikke set den endnu selv, vel? Nej, jeg har ikke vildt set den. Du bliver næsten nødt til at sætte den og se den, bare for at få afløb for dit raseri. Jeg vil nok anbefale dig at have et eller andet, der godt må gå i stykker ved siden af dig. Så det ligesom kan... Jeg kan købe et ræb og en skammel også. Altså, det er virkelig, virkelig psykopatringen. Jeg tror også, vi nåede til den konklusion, at alle, der havde været indblandet i det projekt, de skulle skamme sig. Ja. Altså, det er sådan noget, man bare ikke kan vaske af sit CV. Ja, ja, ja. Men det er næsten en fornærmelse, at det er blevet lavet, ikke? Det er jo også derfor, at det er okay at svine det til, fordi det er provokation. Ja, det er som at gå hen på gaden og give os en losing, og vi kender dem ikke. Jeg fik sympati med Pia Kjærsgaard så dårligt af den, fordi hun bliver udstillet som sådan en dominatrix, og det er bare så plat. Ja, det er bare fandme skidt, mand. Hvor jeg sad sådan, Jesus Christ, venner. Men bare lige for at runde af på det der med, om vi er bange for at træde nogle over tæerne, der er altså også et element af, at nogle af de der fagfolk, som du nævnte, Christian E. Christiansen blandt andet, der er jo nogle af os, der kontakter os bag kulisserne. Jeg har fået en besked fra en instruktør, der har en film på vej, som sagde, hvis det kikser for mig, er I så ikke søde at tage den med i programmet? For jeg tror, der begynder at opstå, og der var også en gyserfilm, hvor vi sagde i programmet, vi vil rigtig gerne se den her gyser, den synes at blive dårlig. Så skrev de altså også fra produktionen, og så sagde de, I må meget gerne tage den med. Fordi jeg tror på en eller anden måde også, at det sådan er blevet til sådan en, altså hvis vi får omtalt der, må jeg tilføje noget? Så hæver det også måske lidt sådan, så skal folk se den? Eller, jeg tror, der er sådan lidt... Men det er også, hvis det er jo sjovt at høre jeres afsnit, når man har set filmen, I snakker om.
Så I får også virkelig mange folk til at se nogle rigtig dårlige film. Ja, det er nemlig det. Har I tænkt I nogensinde over, hvad I får til at løbe rundt? Ja, vi har jo fået YouTube til at spike på deres filmudlejningsdel med Pyrus på pletten, da vi skulle se den. Og vi har også været en dansk julefilm, der bare burde blive glemt og gå tilbage til det sorte hul, hvorfra den blev spawnet. Men lige pludselig så trendede den på YouTube, fordi at folk skulle se den. Vi har også været ude for, at der har været sådan en tossebase af en instruktør, hvis navn jeg ikke vil sige, som svinede os til i vores indbakke på et tidspunkt, sagde, at vi skulle stop, og han aldrig vil lytte til vores podcast igen. Så gik der et halvt år, så dukkede han op igen og skrev, jeg vil fortsætte med aldrig at høre jeres podcast igen. Og efter lige pludselig, efter et år, hvor vi ikke har hørt fra ham, så skriver han, vil I ikke tage jer min film, drenge? Fordi at han havde fundet ud af, at det giver alligevel et eller andet. Ja, ja, ja. Nå, også fordi, jeg har ikke tallet på, hvor mange downloads og mange lyttere I har, men I har jo flere lyttere, end mange af de her film har seere. Ja, det har vi fundet ud af. Ja. På et tidspunkt, da vi tog os af en dansk indie-film, der fandt vi ud af, at der er 80 gange så mange, der har set eller hørt vores afsnit, end folk, der så den. Altså, biografen? Sådan, ja, i biografen. Det er jo sådan noget helt vanvittigt. Det er vildt. Det er tosset. Det er ret sygt at tænke på, ja. Men det kan så være, at vi har fået den film downloadet 80 gange så meget, som den var før. Det ved jeg ikke. Det håber jeg seriøst. Men det er det, du mener, Vigman, at de på en eller anden måde hjælper de her mennesker, vi burde have. Er ikke det, du siger? At de holder gang i ja, vi fodrer trolden. Der bliver, altså, det er 20 nye Tommy Wiseau, der dukker op, ikke? Som på et eller andet tidspunkt bliver super irriterende. Men jo mere vi også fodrer trolden, jo mere kommer de til så at producere film, vi skal snakke om, jo. Så vi skal jo have noget nyt hvert år, vi kan snakke om. Tænk, at producere film direkte markedsført mod os. Hvad hader de drenge her? Ja. Det skal med, helt sikkert. Jeg kommer lige tilbage til dårligdommerne. Anne-Grethe Bjarup-Riis bare hele tiden bliver ringet op. Vil du ikke godt være med? Vil du ikke? Please. Kan du have sådan en fynsk accent i første halvdel af filmen? Jeg vil. Jeg vil lige spørge helt hurtigt, Morten. I havde premiere på Rage Against the Mainstream i fredags. Ja, mig og Torben Chris og Michael Tødt og Martin Nørgaard laver et show. Vi havde premiere i fredags. Hvor fedt var det? Det var super fedt. I var på Bremen, ikke? Godt, i København. Så er det klart. Sæt nogle flere ord på. Vi var på Bremen Teater i København. Ja. Det var fantastisk. Jeg var virkelig, virkelig glad for premieren. Men publikum var også glad for premieren? Publikum var også glad for premieren. De var endnu mere glad for premieren. Var det der var rigtig, rigtig spændende stemning. Spændende stemning. Spændende stemning. Det er også lige før et slagsmål på en bodega. Nej, det er fordi i det show der, jeg skal lave 25 minutters materiale, og jeg har 6 minutter, der handler om profeten Mohammed, så jeg er vildt spændt, wow, når jeg skal til at lave det hver gang. Og jeg tror ikke, det bliver et problem at lave det i Jylland, som sådan. men lige i København, der var jeg sgu lidt spændt. Er du kritisk over for profeten Muhammed? Nej, jeg elsker ham. Mm. hvor er jeres kommende stop henne? Hvad skal I igennem? Vi skal, det er, når Morten Wigman han er blevet myrdet på turen. Prøv at tænke, hvor mange billetter vi sælger, hvis jeg bliver skudt. Hvor kæft, hvor ville det være fedt for din karriere, hvis du blev dræbt? Ja, hvis jeg bare kom slemt til skade, ikke? Nej, det er ikke lige så fedt. Det er ikke lige så fedt. Nej, men det betyder ikke så meget for karrieren, tror jeg. Det er bedre, hvis du bliver slået ihjel. Jeg vil bare have at se Torben og Martin og Sjøt fordele mine jokes imellem sig. Men det vil de også. Det vil være det værste. Det vil være det værste. Jeg har jo engang... det er ikke så farligt, det der med muslimer. Nej, jeg tror sgu heller ikke, der er sket noget. Jeg har fået en dødstrussel på det. En dødstrussel? Men ved du, jeg tror heller ikke, at ekstremister ser så meget stand-up. Nej. Jeg tror faktisk ikke, det er deres genre. Jeg tror, der var én ekstremist, der havde set mit show, og han synes ikke, det var fedt. At jeg sagde, at jeg spurgte, om det var okay, at man brændte Koranen ned på en CD. Og det er mest Brian Mørk-agtige joke, jeg har hørt. Men det er en uskyldig joke, jo. Jeg kritiserer ikke Koranen overhovedet. Det var bare, og det synes han ikke var fedt. Og han var rasende, og han synes, jeg burde i hvert fald blive slået ihjel af ham. Nå, okay. Ja, men det er svarede du ham så sådan, forstår du punnet i min joke? Ja, jeg har ikke kritiseret hverken Koranen eller CD'er. Så må man brænde Koranen. Nu har jeg det. Må jeg? Jeg tænker lidt på, om vi i Dårligdommerne kan lave den samme joke bare med Nattevagten, og så se, om vi får, eller Polle fra Snæve eller sådan noget, sådan en film, som folk elsker, og så få folk på nakken. Jeg ved ikke, hvad vi skulle gøre for at få dødstrusler. Der skal alligevel ret meget til. Ja, vi fik en lille fyn shitstorm i nakken, da vi tog os af Polle Fiction. Ja, det er rigtigt. Altså, rigtigt? Polle Fiction er jo deres koran. Den må man sgu ikke røre ved. Den skal man sgu ikke pille ved, så bliver det sure. Ja. Det havde jeg ikke lige set komme, hvis jeg skal være helt ærlig. Nej. Der er nogle folk, der oprigtigt rigtig godt kan lide den. Der er nogle folk, som oprigtigt synes, at vi var da nogle tosser,
for at synes, at den film var dårlig. Det var lige før, Anders Stjernholm sendte mig en sms, hvor han skrev sådan noget, Jakob, jeg elsker Dårligdommerne, eller sådan noget. Jeg synes, den der afsnit var way out of line. Ja, det rører jeg simpelthen ikke. What? Men er det, fordi I sviner Fyn, eller fordi I sviner Fyn? Nej, jeg tror ikke engang rigtigt efter Fyn, er vi? Er det ikke mest Nej. Bare, altså prøv det skulle for, da filmen, der sviner Fyn. Nej, jeg ikke set den. Okay, prøv at høre, seriøst. Samtlige mennesker, eller i hvert fald mænd i den film, de snakker sådan her, altså, det er så, man har lyst til at, okay, kan man se den her med undertekster, så jeg ikke skal høre lyden samtidig. Det er så anstrengende. Men det er jo filmen, der sviner igennem. Fyn. Det er jo filmen, præcis. Der taler ned til Fyn. Men folk på Fyn er vel ikke klar, de sidder bare og ser sig selv i karakteren. Og så er det vel det, de kælder alt sammen ham dernede fra barn. Det minder om Polle eller de andre figurer. Ja, det er ikke fordi, der skal gå Peter Falktoft, fordi vi elsker jo Fyn. Altså, Nej, vi hader Peter Falktoft, men vi elsker Fyn. Men jeg synes til gengæld, product placementen i Polle Fiction er genial, fordi at de har ikke vidst, at de har fået et eller andet sponsorat for Stimorol. Og så apropos ingenting, så er den figur, der kommer gående med sådan en kæmpestor Stimorol-prop. Og det bliver aldrig påtalt. Eller sådan noget. Men det er jo en reklamefilm. Altså det er jo, det er jo det smukke ved den. Den er jo ikke støttet af staten. Det er ikke det smukke ved den. Det er jo det yndige. Det er jo simpelthen det, der varmer mit hjerte, det er, at de simpelthen bare har skrabet pengene. De ikke har fået noget støtte. De har bare skrabet pengene sammen selv. Og så er de proppet reklamer ind. Her. Men er det kan man næsten ikke engang have noget imod, synes jeg. Det synes jeg på en måde lidt fedt. Jamen, så kan vi jo ikke engang sidde og brokke os over, fordi det er jo, du kigger på en reklamesøjle i halvanden time. Men for det er også for sindssygt, at det er sket. Ja. At der er reklamer, der blev til spillefilm. Ja. Det kan du tage altså, på et tidspunkt, så er man jo ikke kun sur på dem, der laver filmene. Der er der også en horde af bunderøve, der skal hanke op i sig selv. Mm-hmm. Hvad fanden? Der er jo rigtig mange af de film, der har sygt mange biografseere. Ja. Altså outrageously mange. Snakker vi ikke om Brændende Kærlighed sidst der med Anja og Victor Brændende Kærlighed? Hvor mange var det? 325.000, der var inde og set den biografen. Hva? Og det er det arveste lort. Den var, nummer to det mest sete danske film den næste mest, den næstbedste åbningsweekend i det årti, den blev det udgivet i. What? Den bedste åbningsweekend var for Anja og Victor 2. Hvor er det fedt. Ej, det siger så spørgsmålet, så kan vi godt sidde her og være sure i et lille rum et eller andet sted og udgive det som lyd, men vi kan jo ikke røre ved det film der. Nej. De er urørlige jo. Er der et eller andet sted, og nu skal jeg 100% ærlig, er der et eller andet sted lidt misundelse over, at hvis I fik chancen for at lave en film, de her mennesker laver en film, men hvis I fik chancen, bare én gang. Jeg tror sgu ikke, jeg vil tåre, fordi at det vil være så meget hybris, hvis vi kastede os ud i noget. Yeah. Og der var en eller anden sådan noget Dårligdommerne Payback Time podcast, der dukkede op, som bare svinede vores. Altså, jeg har det sådan bare ved at møde på arbejde om morgenen. Kl. 9.00, der sidder jeg med sved, sådan der, fuck, hvad kan jeg lave i dag, uden at få tæsket internettet? Nej, men jeg tror, der var et tidspunkt i mit liv, hvor jeg gerne ville lave film, og hvor jeg gerne ville have den der mulighed. Men så synes jeg, og faktisk lang tid før, at vi lavede Dårligdommerne, jo mere man kiggede på, hvilke danske film, der kommer igennem, og hvor meget tid man bruger på det, og hvor ofte det rigtigt, altså det bliver rigtig, rigtig lort, så på en måde så gik det op for mig, at det sgu nok ikke film, jeg skal lave, fordi det er super meget arbejde for et produkt, der ikke altid sådan bliver super godt. Og det er ikke altid ens egen skyld. Nu jeg taler jo som manuskriptforfatterens side, hvor man siger, at man har et manuskript, som man er sådan ret glad for, og så giver man det til en instruktør og til en producent, og så går de ud og laver det. Og så kommer der noget tilbage, men den ikke ved, hvorfor. Ja. Men jeg har været med på... Det ligner jo ikke det, jeg havde tænkt mig overhovedet. Jeg har været med på nogle produktioner, hvor jeg føler, at jeg har stået derude, og vi har været ude kl. 4 om natten og sat lamper og løbet rundt og hentet croissanter og sådan noget. Og så et halvt år efter, så sidder man i den der sal, og så spørger man, der er bare 150 mennesker, der siger, det var ikke det her, jeg arbejdede på. Ja. Og jeg ved ikke engang, om de der tre mennesker, der har taget beslutningerne, føler, at det var det, de arbejdede på. Og den følelse, den er altså, den er tough. Ja. Og det vil jeg faktisk ikke rigtig har lyst til. Nej. Jeg tror i højere og højere grad, det er også fordi, at den ene film, jeg har lavet, som så var en kortfilm, hvor vi fik støtte for det danske filminstitut og sådan noget, og der var folk, der virkelig sådan kastede deres hjerteblod. Så sker det, man siger jo det der i grove træk, man laver tre film, ikke? Man laver den, man skriver, man laver den, man optager, man laver den, man klipper. Og da mig og min makker, som havde skrevet den og instrueret den, da vi sad i klipperummet, der var der sådan to gutter, der kom ind og pillede den fra hinanden. Og så i stedet for at tro på vores vision, så gik vi fuldstændig i panik og klippede hele filmen om, og den blev B, og den er slet ikke det, som jeg havde håbet på, og jeg tror bare, hvis vi havde holdt os til vores egen vision, så havde vi ikke siddet i samme situation på den måde. Altså, jeg siger, at mig og min ven, vi var Stephen Merchant og Ricky Gervais, men da The Office først udkom, der var jo heller ikke nogen, der forstod det sådan rigtigt. Det var jo et ret stort flop til at starte med, og så lige så langsomt, så skulle man ind i det der univers og tro på visionen og sådan noget, ikke? Så vi gik på total kompromis med vores kunstneriske integritet, og det blev lort. Ja, men så hvis du nu også bare, hvis I har holdt fast, så i mindste, hvis I, det kan godt være, at det ikke er så godt det her, hvis det nu ikke var blevet godt med jeres ambition, men så havde det været jeres
beslutning om, yes, at det ikke vil, yes, godt. Ja, det kan jeg godt se. Jeg har altså ingen ambitioner om at lave film, det har jeg aldrig haft. Jeg kan godt lide at se dem. Jeg kunne ikke tænke mig at lave dem. Jeg har lavet nok tv i min tid til at vide, at det er en pain in the fucking ass at lave noget som helst, der skal filmes på et kamera. Ja. Så det, og når man så har lavet det, så er sådan en podcast, der bare sådan tager det op 10 år efter, og skider på det. Lad det nu ligge, for helvede. Jeg skammer mig. Jeg ved godt, det er dårligt. Hvornår fandt I ud af, at det var fedt at lave det live? For det begyndte at gøre en del. Det var ikke os, der fandt ud af det. Nej, jeg synes faktisk, det var en rigtig lort idé. Det var vores kontaktperson / manager, Stine Hammer. Som lige har vundet en pris. Ja, og tillykke med det. Tillykke med det, Stine. Ja. Men, hun kommer for lige at være færdig, jeg tror, at når du dukker op til tv-prisen, så får du en i døren. Nå, er det rigtigt? Ja. Hvorfor har vi ikke blevet inviteret? Jeg dukkede bare op til efterfesten, så fik jeg en. Nej, bedste placering af jakke i garderoben. Nice. Ja. Du trækker et nummer simpelthen i garderoben. Jeg trækker et nummer. Tillykke. De skriver bare dit jakkenummer på en pris, og så skal du holde den, så får du din jakke tilbage, når du går. Nej, men jeg arbejdede på det, der hed Immergut på det tidspunkt. Det gjorde Christoffer faktisk også. Og der sad Stine ude, hendes mand og hende ejede det. Og hun synes faktisk, at vores podcast var meget sjovt. Og så begyndte lige pludselig at interessere sig utrolig meget for det, at komme med sådan et forslag til, hvad vi skulle gøre, og vi oprettede studie i deres kælder, og det ene eller andet. Og lige pludselig sagde hun, altså, har I ikke lyst til at prøve at komme ud og lave det live? Og jeg var sådan her, yes, det vil jeg rigtig gerne, sådan er altså. Og jeg skrev, nej. Og Jacob skrev, prøv at høre, det er verdens dårligste idé, we're gonna crash and burn det, det bliver vores endeligt, jorden går under, og jeg kan aldrig få en erektion igen. Det var nogenlunde med det. Så blev vi enige om, vi starter bare småt, vi starter et lille sted, hvor der ikke er så mange klasser, Bremen Teater. der følte jeg mig faktisk bundefanget, fordi så sagde jeg, okay, vi laver et lille show, hvorefter Stine hyrede Bremen. Ja, præcis. Og så sagde hun også, at det skulle være gratis første gang, ligesom for at folk kunne komme ind og være med, og det, jeg tror, det som jeg skulle indse, det var også, at når folk kommer ind for at se en live podcast, så har de et kendskab til den i forvejen, og så vil de gerne have, at det går godt. Så da vi kom ind, og jeg havde sagt, jeg tror sammenlagt, vi alle sammen havde udvekslet, altså sådan 4 sætninger, og der havde været grin på dem alle sammen, så var jeg sådan, okay, folk er faktisk kommet for at se os. Ja. De er kommet for at hæde os, og sådan med sidder og krydser fingre, sådan med, god, jeg håber, Jacob han sutter, når han står der. Ja. Men det har vi kun prøvet én gang. Hvordan ser du selv live-underholdning? Hvad betaler du selv penge for i billet for? Men Morten, jeg tror bare, jeg skulle indstille mig på det, og jeg vil faktisk sige, at da vi lavede det andet live-show, så efter vi har lavet det, der er vores gæst Nikolaj Stockholm, så siger han til os ude i baglokalet, dreng, jeg har det sgu lidt som om, I har brugt snydekoder, fordi at I har sprunget hele den der fase over, hvor man står og skal overvinde et publikum, og få dem til at kunne lide en, og med jeres podcast, der gør de allerede det, når de kommer ind for at se jer. De har forberedt sig hjemmefra, og det er jo rent snyd jo. Ja. Altså, de har brugt 2 timer på at se præmissen til alle de jokes, I nu får lov til at lave. Ja. Det er sådan, man har det, når man er med, i hvert fald. Ja. Ja, for alle har en meget fælles reference. Du var gæst helt for ganske nylig, ikke? Jo, det er nogle uger siden. Ja. Vi så Anja og Victor 4. Ja. Brændende kærlighed. Anja og Victor 4, 5, 6 eller 7. Who knows? Fuck knows. En af dem. Men det er også, det sætter også på en eller anden måde lidt pres, ikke? Fordi en eller anden dag, så møder vi op til et show, hvor folk står med sådan høtyv og fakler, og så siger, this better be good, fordi de har brugt 2,5 timer af deres lørdag aften på at forberede sig til det her show, så hvis vi ikke er sjove den aften, så er de bare dobbelt spildt deres tid. Jeg vil sige, det er ikke vores skyld. Hver nærmeste eneste gang, at vi spørger ud til et live publikum, har I set filmen, og alle klapper og rækker ånden, ja, det har vi, og så siger vi også altid, hvad laver I? Ja. Altså, lad nu være. Men lad nu også tage den kugle, og så kan I bare sidde og hygge jer nu. I det mindste er det samme båd, så sidder vi et par hundrede mennesker den aften og lidt. Vi kan alle sammen brænde teateret ned. Men det er faktisk lidt smulerende, fordi jeg har jo kun set en brøkdel af de film, I snakker om, men jeg lytter til de andre sit, hvor jeg ikke har set film alligevel. Ja. Det er stadigvæk fedt. Det er jeg glad for at høre, fordi at det har jo tit været sådan et spørgsmål om, kan vi for det første få folk til at finde en obskur film frem, som, fordi lad os være ærlige, der er ikke nogen, der ser danske film i samme grad, slet ikke med nogle af de obskure titler, vi finder, som er rigtig slemme, sådan noget som Dværgen for eksempel, der er noget som så almindelig en genre som en dansk pornogyser med en dværg i hovedrollen. men der er alligevel nogen, der gør deres hjemmearbejde, og det er sindssygt. Men jeg er glad for at høre, at selvom man ikke har siddet og spildt 2 timer af ens liv på at forberede sig på at lytte til en podcast, at det så stadig er morsomt. Ja. Fordi at vi genfortæller det efter bedste evne. Og det er fandme svært at beskrive Torben Bille som porno-gyser-dværg fra 70'erne. Ja. Men vi gør, hvad vi kan i hvert fald. Jeg er glad for at høre, at det fandme er det for en film. Ja. Den hedder Dværgen. Den hedder Dværgen. The Sinful Dwarf på engelsk. Og der er fuld penetration i. Så, ikke med Dværgen. You're welcome. Men Dværgen jogger en stok op i en kvinde. I kid you not. Den er, den så jeg på i Danmark har vi altså en mærkelig tradition for sådan fjolle-porno. Ja. Jeg synes, det er klammere end bare porno. Ja.
Den der sådan danske lystspil. Nu skal vi bolle. Vi har set en mand, hænge som sådan en flitsbue, altså med maven nedad, og så stiv pik, og så får han et blowjob inde i et eller sådan et prøverum i Agent 69 Jensen i Skyttens Tegn, ja, var det. Præcis. Det er jo en mærkelig weird film. Men der er også hvad fanden er det, en af de andre danske, er det Tyrens Tegn, tror jeg muligvis, som foregår i omkring og 100 skifter 1900-tallet. Ja, jeg tror, det er den med pladeselskaberne, ikke, der konkurrerer. Nej, det er sådan en landsby og et gods. Ja, ja, det er de sgu alle sammen. Ja, ja, ja. Men i hvert fald så er der en masse af det der, så nu dykker vi sex og knaller og sådan noget. Ja. Og så er der en enkelt scene med en mand på en mark. Kan du huske den? Har I set den? Hvad laver han? Vi har ikke han set. Bukker sig sammen og giver sig selv et blowjob. Nej! Og kommer sig selv i ansigtet. Nej! Hold da kæft. Sweet. Det er en mærkelig scene. Den skal vi lige finde ud af, hvad er for en dreng. Den skal vi have med. Den står underligt ud af den der folkekomedie. Men der var også en tid, hvor hvis du var stjerne, var det okay. Altså Otto Brandenburg, han har også gang i noget med nogle drenge i sådan et rum, hvor man klæder om nede ved stranden. Der var jo rigtige skuespillere med i de der. Ja, men de lavede ikke rigtig porno. De var bare med sådan for sjov. Ja, ja, men så står han, og så instruerer han, så stikker drengene deres dillerdaller igennem væggen ind til pigerne. Sådan glory hole. I en scene med Otto Brandenburg, hvor han står og synger. Tænk hvis Rasmus Seebach, han har gjort det i dag. Vi er et helt andet sted nu. Men det her var underligt, fordi at der var masser af sådan lidt, fordi der er jo fjolle hyggemusik til de der bollescener, og der er sådan lidt, der er sådan en lille joke. Joke med sin bolle og sådan noget. Og så klipper man til den her mand, som man ikke har set tidligere i filmen. Men han er ikke del af handlingen. Der ligger bare en mand på en mark og giver sig selv et blowjob. Det er instruktøren selv, der var sådan lidt, jeg kan gøre det her. Det skal med i filmen. 100%. Ja, ja, ja. Eller var det i virkeligheden instruktøren på Guldkysten? Det var det, han lavede, da han lavede det. Ja, det var der selve ejakulation. Må ikke lige høre en gang, Vigman, hvor er de til hen med Rage Against the Mainstream? Jamen, vi tager hele landet rundt. Jeg ser, hvor vi ikke kommer til. Vi kommer ikke til Bornholm. Så, hvad med Sorø? Der er aldrig nogen, der kommer til Bornholm. Hvis du bor på Bornholm, du må flytte. vi kommer faktisk næsten hele landet rundt. Det er, hvor vi ikke kommer hen. Det er de der steder, hvor folk godt gider at køre langt alligevel. Må jeg prøve at lave et gæt? I kommer ikke til Sønderjylland. Nej, det gør vi ikke. Det gør man heller aldrig. Man kommer sgu ikke til Sønderjylland, aldrig. Og det er virkelig ikke, fordi vi ikke vil. De vil bare ikke have os. Men det er fordi, at når der sker noget i Sønderjylland, så er der ikke folk. Så er der ikke så mange mennesker. De gider ikke stand-up, du. Nå. Eller også er der bare ikke så mange mennesker i Sønderjylland. Ikke noget. No. Kan I ikke bare lave det på tysk? Du kan sætte ringridning op, eller også så kan du fuck af. Jeg vil gerne til Sønderjylland. Ja, ja, ja. Det vil jeg rigtig, rigtig gerne. Jeg har ikke været der i 10 år, men så må folk simpelthen interessere sig for noget andet end grænsehandel og heste. Altså, jeg vil så gerne. Er det her for reals? Kan man ikke sætte et show op i Aabenraa? Så dukker der ikke folk op? Du skal virkelig være en af landets, altså 5-10 største komikere, for at du kan sætte et ordentligt show. Jeg tror ikke engang 10 større. Jeg tror, du skal op på de 5. De 5? Ja, shit, det tror jeg sgu. Fordi at, jeg har helt seriøst. Det plejer jo at være et sted, man tog hen, når man var på tur i Danmark. Man var altid i Sønderborg. Altid. Ja, selvfølgelig. Og det har jeg ikke været i 10 år. Der har de vil ikke have shows. De bestiller ikke shows. De køber ikke shows. De vil ikke have det lort. Men der er sådan et live-sted, der så bare... Der er ansatte, men de booker ingenting. Ej, ikke det der. Jeg ved ikke, hvem... fordi vi optrådte dernede en gang, før at, vi droppede det, og så optrådte vi var på, vi var aftens hovednavn, mig og Lasse og Hartmann, tror jeg. Det er altså rimelig godt, stærkt lejnavn. Ja, men der var også, dengang var der stadigvæk mennesker til at se os. Men bagefter skulle Kira and the Kindred Spirits spille. Ja. Og vi går også ind og siger tak, og så er der så et kvarters pause inden Kira and the Kindred Spirits. Og så er der salen, hvor der har siddet 300 mennesker. Der sidder 3 mennesker tilbage. Nej. Så de gider heller ikke live musik. Nej. Ja, så jeg ved ikke, hvis de ikke gider stand-up nu, og de ikke gad musik heller. Dengang. Ja. Så vi er nødt til at blive for, altså, som tjeneste for Kira and the Kindred Spirits, så der var lidt flere mennesker. Nej, hvor vildt. Wow. Ja. De vil kun høre Elrond Harald, eller hvad? Ja, det er ikke. Det er meget mærkeligt. Lorte sted. Det var også hårdt. Nu kommer vi ikke derhen. Ja, jeg gør i hvert fald ikke. Ja. Nu skal du bare rose det, så har du Sønderjylland for dig selv. Nå, men vi glæder os. Jeg rigtig gerne vil derhen. Vi kommer rigtig mange steder rundt. Vi har 22 jobs på turen, så vi kommer rundt. Og det er også sådan. Det er en stor. Der er billetter på fbi.dk, så kan man se hvorhen. Skide gang. Helt sikkert. Laver I live igen snart? Ja, ja, på vi fredag live i Aarhus i musikhuset på fredag, ja. Klokken 8. Den 2. februar, og så laver vi det igen den 25. maj i Bremen i København, og muligvis et eller andet imellem. Det har vi ikke fundet ud af. Nej, det er igen vores kontaktperson / manager, hun sætter hele tiden ned op. Det er med Rasmus Olsen i Aarhus, ikke? Ja, det er det. Og filmen hedder Sverige her, fantastisk. Ja, ja. Han er jo en af mine, altså jeg har arbejdet meget med Rasmus Olsen. Og han er simpelthen så dejlig en fyr. Ja. Han har et karaktertræk, som bliver spændende for jer, som er, når noget er dårligt, han bliver så modløs. Han bliver
så oprigtig ked af det. Ja, hvis han er på en open mic, og der er en, der er rigtig dårlig på foran ham, ikke? Så normalt, så kan man som komiker godt stå og sige, nu skal jeg bare op og være god, ikke? Nu skal de bare have et stykke med Morten Wigman. Men Rasmus Olsen synes bare, at alt stand-up er dårligt, fordi han har set det være dårligt i 5 minutter. Det var sjovt. Så jeg er spændt på, I skal holde ham ved godt mod. Vi må stille noget cola på scenen og noget Red Bull eller noget så for at få ham op. Ja. Ved I, hvad for nogle film, vi skal se? Ja, vi kan lige så godt afsløre det nu. Lad os bare sige det. Det er en exclusive? Ja. Exclusive. Ja, vi har ikke sagt det før. Det, der sker, det er, at den, vi ser, som sagt, til den 2. februar i Musikhuset i Aarhus, det er Sverige er fantastisk. Den ligger på Netflix under titlen Sweden is Fantastic. Og gæsten er, som sagt, Rasmus Olsen. Men den 25. maj... Der sker der det, at jeg skriver til min gamle kollega Thomas Skov, fordi han har raset i snart 2 år over, hvor ringe dræberne for Nibe var. Ole Bornedals film, komedie med Nicolas Bro, og er det Ulrik Thomsen? Yeah. Ja. Og så spurgte jeg ham, og så skrev han, ja, det vil jeg edder fuck med gerne. Han har ventet på en lejlighed til at svine dræberne for Nibe. Ja. Det er, så vi har en stille og rolig vred Thomas Skov, der som jeg aldrig har set. Altså, ham skal vi have med på scenen. For første gang bliver han gæst, og det bliver på Bremen. Og det glæder jeg mig faktisk sindssygt meget til, fordi jeg ved ikke, hvad der sker, når man slipper Thomas Skov løs på den måde. Er det ikke bare en lidt mere animeret, passiv-aggressiv Thomas Skov, end man normalt ser? Jeg er spændt på det. Det er spændende i hvert fald. Det er, skal man tjekke ud, Rage Against the Mainstream og Dårligdommerne, når de er ude og lave det her live, eller bare downloade den her shows. Der ligger en røv fuld af dem. Det gør det. Man kan lytte til 82. 82! 82 episoder. Kæft, det er mange episoder, mand. Vi er nødt til at holde en lille kort pause. Vigman, jeg ved, du er nødt til at gå. Du skal eller andet vigtigt. Ja, noget super vigtigt. Med vigtige ting, jeg skal... Er det Sønderjylland? Jeg skal... Du synes, det lyder spændende. Det er fordi, jeg har noget haveaffald, som jeg kommer til ham. Det har jeg ikke sorteret. Ah, nej. Man skal sortere sit haveaffald. Jeg sorterer mit haveaffald i stort haveaffald. Og småt haveaffald. Ja, selvfølgelig, det skal man gøre. Så er det småt, det lærer bare liggende. Jeg har du brænder det hele. På lange men, jeg har ikke engang nogen have. I kan godt blive hængende, ikke? Mm-hmm. Jo, selvfølgelig. Altså, vi holder lige en kort pause, og ses igen lige om lidt. Siden tidernes morgen, der har vi startet Brian Mørk Show-podcasten med et opdigtet bibelcitat. Og indtil videre har det bare været mig, der har hævet et eller andet bibelkapitel ud af min røv. Og så har der været en gæst i studiet, der skulle improvisere, hvad verset gik ud på. Men ved du hvad, hvorfor gør du ikke det? Hvorfor sender du ikke bare et bibelcitat ind, du har fundet på? Det vil jeg helt vildt gerne høre. At høre lytterne have nogle sjove bibelcitater, og det vil gøre det nemmere for mig, og det vil være skægt at høre, hvad fanden vores lyttere kunne finde ud af. Jeg vil elske. Jeg håber, at du vil synes, det var sjovt. Det eneste, det kræver, det er, at du finder på et sjovt kapitel, der lyder som noget fra Bibelen, og så et citat, der lyder som noget fra Bibelen, men er nonsens. Og så skal du i virkeligheden bare gå ind på Facebook, på Brian Mørk Show podcast Facebooken, og skriv det derinde. Så hiver jeg det ud og læser det op i podcasten. Det vil hjælpe mig, og det vil være sjovt for alle at høre. Og tak for det. Tak for bunden af mit hjerte. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Jeg er stadigvæk vært på showet, og jeg har stadigvæk nogle af gæsterne fra før, Dårligdommerne. Hej! Hej! Fedt, I blev hængende. Thomas Wigman, eller Torben Wigman, eller Morten Wigman, eller Caramella Wigman, eller hvad han nu hedder. Han var nødt til at gå, han havde travlt. Han skulle hjem og sortere sit haveaffald, inden han brændte. Og vi har så været så heldige, at vi har fået en helt ny gæst. Det er en ung mand, som jeg har inviteret ind, fordi at, han har udført noget ret imponerende. Ja. Velkommen til dig. Ja, Torben Pontoppidan. Torben Pontoppidan, velkommen. Ja, jeg... Jeg er glad for, du er kommet, vil jeg lige sige. Ja, jeg har travlt, ja. Så det er ret stort, jeg er her. Kan du prøve at fortælle, jeg ved godt, hvad det er, men kan du prøve at fortælle Dårligdommerne og lytterne derude, hvad det er, du har så travlt med? Det, der sker, det er, at jeg er jo den første tidsrejsende nogensinde. Folk troede ikke, tidsrejser kunne lade sig gøre. Det var kun i film. Jeg troede det heller ikke. Men så sker der det i 2024, at jeg rejser tilbage i tiden. Til nu. Til alle mulige tidspunkter. Hvad var det første, du rejste tilbage til? Jamen, der sker det, at normalt, når man ser tidsrejser i film, så er det jo en DeLorean eller en stor maskine eller sådan noget. Det var mindre dramatisk hos mig. Der sker det, at jeg bor i en toværelseslejlighed. Hvorhen? Det, jeg bor i en toværelseslejlighed på Frederiksberg. På Frederiksberg, ja. Ja, og så på et tidspunkt... I Københavnsområdet? I Frederiksberg området. Ja. Og så på et tidspunkt er der hul i min faldstamme. Der er en hul i faldstammen, og jeg synes, det lugter. Det gør det, hvis der er hul i faldstammen. Og så synes jeg også, der kommer lyde fra hullet i min faldstamme. Ja. Og jeg finder ud af, at lydene kommer fra fortiden. Men hvad er det første, du tænker, det er?
Jeg tænker, det var da nogle irriterende lyde. Jeg troede, det var min underbo, der larmede. Mm-hmm. Så finder jeg ud af, at det kommer fra faldstammen, og så er det klokkeklar barokmusik fra min faldstamme. Og det er jo helt tilbage fra 1600-tallet, ikke? Musik fra fortiden, som jeg kan høre ud i hele min lejlighed, dag og nat. Hvad gør du så? Jamen så... Nå, men hvornår opdager du... Altså, hvornår tænker du, det her det er fortiden, og det er ikke en irriterende nabo? Det tænker jeg lige med det samme. Det er det første, du tænker, ikke? Hvornår har du ellers hørt barokmusik? Ja, ja, det er jo ikke noget, der bliver spillet generelt. Hvis man skal tænke logisk, så tænker du selvfølgelig. Så tænker jeg, det er fortiden. Det er fortiden. Så tænker jeg, det er musik fra 1600-tallet, vi abonnerer. Ja. Eller fra P2. Men ja. Du, ja. Men, lavede du så en regulær Caden Leopold og kaster dig ud ned igennem faldstammen? Og så går du igennem sådan en portal, eller hvordan? Altså, det første, jeg gør, ikke, det er, at jeg begynder at råbe ind i min faldstamme. Skru ned! Ja. Skru ned! Det er jo irriterende, når der er larm. Ja, jeg har jo vigtigt arbejde at lave. Jeg kan ikke forstyrres af... Så du forventer, at 1600-tallet kan skrue ned for deres musik? Jeg råber ligesom til fortiden. Nu dæmper jeg lige. Ja. Så er det nok. Og du vidste godt, det var til fortiden, du råbte. Det er til fortiden, ja. Og så begynder fortiden at være sådan et... Fuck dig! Vi larmer, når vi vil, og der kan jeg mærke, at jeg bliver irriteret. Ja. Så der tager jeg en... jeg har en stor hammer. Så begynder jeg at hamre på min faldstamme. Mm-hmm. Og, hvor stor en hammer er det? Og hvorfor har du så sådan en stor hammer? Hvad er det, du laver? Jeg har sådan en stor hammer, fordi at skylder nogle penge, og så nogle gange kommer de på besøg. Det er ikke sådan vigtigt for historien. Men jeg begynder at smadre min faldstamme, i hvert fald. Og så kravler jeg ind i faldstammen. Man kan godt være inde i en faldstamme. Jeg har en sådan ordentlig kæmpe faldstamme. Ja, og jeg er også Du er en meget lille fyr. Jeg er en lille fyr, ikke? Ja. Så jeg kravler ind i min faldstamme, og så rutsjer jeg simpelthen tilbage i tiden, ned gennem faldstammen i min lejlighed. Altså fedt. Kommunikationen med fortiden, det er ikke nogen problemer eller hvad? Altså de taler sådan, fuck dig, de har opdateret deres vokabularium. Ja, for de har jo også kunne høre, hvad der skete i min lejlighed. Præcis. Ja, så det er ligesom det er tovejs kommunikation, ikke? Ja, ja, ja. Og du banner fucking meget i din lejlighed, så er det simpelthen bare samlet. Jamen det gør man jo, fordi jeg kan jo høre barokmusik, så jeg går sådan, ah, fucking barokmusik. Ja. Og så lærer de jo mine ord, og så du ved... Så på den måde, så bliver vi jo ligesom klogere eller dummere af hinanden. Så rejser jeg tilbage i tiden gennem min faldstamme. Hvor har du så været? Jeg undrer mig bare. Ja, hvad er det første, der møder dig? Jamen det første, altså... Det er jo svært at styre lige, hvor man lander i sådan en glat faldstamme, ikke? Ja. Du kan hurtigt komme for langt eller for kort eller sådan et eller andet. Men måske bare en gang hurtigt, helt teknisk. Er det så sådan, at jo længere man kommer ned i faldstammen, jo længere tilbage i tiden er det? Er det sådan, der? Ja, så det er om os at, du ved, lige sætte armene ud på det rigtige tidspunkt. Ja, ja, ja. Og hvordan kommer du så ud igen? Er der også hul dernede? Jamen, der gjorde jeg det, at jeg ligesom, du ved, når børn løber hjemmefra, så binder de nogle laner sammen, og så smider de den ud af vinduet. Så det gør jeg. Så jeg skal klatre op gennem tiden, når jeg skal hjem igen. Ja. Det er et værbesvær. Men i hvert fald, så finder jeg ud af, at det er fortiden, jeg tager tilbage, og så de dæmper sig så. De er sådan et, jeg kan godt se, det er irriterende. Mm-hmm. Så nu har jeg bare lidt blid barokmusik, der spiller, ikke? Men jeg tror stadig, spørgsmålet står, hvad er det første, du ser, når du kommer til fortiden? Jamen, det første... Jeg beslutter mig for at rette nogle fejl, jeg synes, der er sket i verdenshistorien. Fedt. Det skal man jo gøre, hvis du har en tidsmaskine. Ja. Så jeg tager tilbage i tiden, og så forhindrer jeg Hitler i at komme ind på Kunstakademiet. Okay. Lidt. Ja, nu skal jeg også lige være med. Så i din verden der i 2024, der er Hitler en stor anerkendt kunstner. Eller han er irriterende kunstner. Han er... Der var en grund til, at du gerne ville stoppe ham, jeg synes bare, han var overvurderet. Altså, det var... Der var bare mange, der kunne lide ham, og jeg synes, det var... Jeg synes ikke, det var så fedt, som folk gjorde det til. Og så synes jeg... Fuck ham, beslutter mig. Jeg er sådan lidt... Jeg er træt af det. Jeg er træt af det. Og min kæreste vil have det hængende. Oh, ikke også? Sådan nogle fucking Hitler-kopier. Hvem tror hun, jeg er? Jeg har altid undret mig lidt over, vi husker jo altid om dengang, hvor Infernal iførte sig kilt. Det var ikke dig, der var inde og købe det til dem, vel? Og give dem en karriere. Det synes jeg bare var... Nå, det skulle du måske ikke have gjort. Nej, det kunne vi godt have undværet. Det var en dum beslutning, de traf helt uden min indblanding. Okay, men det betyder simpelthen, at du kommer hjem på... Jeg tager tilbage, ikke? Du har så derhjemme ser jeg... I dit hjem, der har du simpelthen en Hitler over sofaen. En reproduktion af en Hitler, et Hitler-værk. Hitler lavede nogle ulidelige... kedelige landskabsmalerier, som min kæreste var elvild med. Ja. Så han har ikke på det her tidspunkt adopteret sådan soltegnet eller sådan noget, vendt det om. Det er bare primært landskab. Det er bare, altså det er marker, ikke? Og det er sådan noget helt idyllisk bullshit lort. Og min kæreste blev ved, vi skal have mere Hitler. Jeg gider ikke have det hængende. Må jeg spørge mig, har du, da du kom tilbage fra forsiden, har du tjekket lidt op på historiebøgerne? Ja, der kan jeg se, at jeg lavede en grofuld fejl. Der kan jeg se, at... Han fandt så noget andet. Ja, der kan jeg se, at jeg skulle have gjort, var at få Hitler til at interessere sig for noget andet, simpelthen. Du kan ikke bare fjerne en mands drøm.
Nej. Uden at erstatte den med noget. Så væk fra kunst, men ned for massemord. Så har du prøvet at tænke over at finde sådan en... Du sagde ikke noget med, at det var jødernes skyld, at han ikke var kommet ind, vel? Nej, men jeg er jo jøde. Så det kan være, fordi han har set mig, det jeg gør, ikke? Det er, jeg kommer tilbage. Han er til samtale på Kunstakademiet. Mm-hmm. Jeg sparker døren op og siger, det der lort gør I bare ikke. Det der fucking lort, det gør I bare ikke. Og der er tumult, og der er dårlig stemning. Ja. Så begynder jeg simpelthen bare at... Så finder jeg på ting, som Hitler har gjort. Som men hvad, hvad kan han til, altså, hvordan kan han se på dig, at du er jøde? Jamen, det kan han... Er det noget, du siger? Kommer du ind og siger, oj væ, eller sådan noget? Det er jo ikke, altså det er jo lidt en stereotyp, men altså jøder har bare nogle træk. Vi kan nogle gange er vi lidt genkendelige. Ja. Ja. Så er det din næse og krøller og din hunger efter guld, som du er det du mener? Det ser ikke sjovt, at du siger. Det var dig, ved du, hvem der også ville have sagt. Det var dig, der nævnte stereotyperne. Hitler. Men godt. I hvert fald, jeg tror, jeg får afsløret, at jeg er jøde, og så bliver han simpelthen rigtig, rigtig rasende. Og jeg vil jo gerne have rettet den fejl, men så opdager jeg så en forretningsmulighed, som gør, at jeg bliver distraheret. Nå, hvad er det? Hver gang jeg siger det her til folk første gang, så bliver de altid sådan lidt wow. Ah, så vi skal nu, hear you out. Ja, prøv. Sexturisme i fortiden. What? Det lyder da vanvittigt. Fortids sexturisme. Ja. Mange fyre og kvinder har, du ved, en tid, hvor de synes, damerne var lækre. Hej, eller mændene var lækre. Ja. Så er de sådan lidt 80'er moden, ikke? Den var sku, den var god, ikke? Eller bare, hvis du gerne vil, altså bolle lidt andet under, hvis du gerne vil. Så kan jeg arrangere det, ikke? Så det, jeg har gjort, det er... når min kæreste finder ud af det, bliver hun rasende. Hun er flyttet, ikke? Men så slap jeg for malerierne. Nu har jeg et arrangement, hvor at folk de kan booke en tid inde på min hjemmeside, som er fortidssexturisme.dk. Mm-hmm. Jeg skal også have købt .com. Jeg tror, det har internationalt potentiale. Jeg tror, det har, ja. Så jeg har altid en lang kø af liderlige unge mænd stående ude for min hoveddør, og så kravler de en efter en ind i faldstammen i min lejlighed, for simpelthen at rejse tilbage til den tid, hvor de helst vil bolle. Har du så brugt tid på, at på indersiden af faldstammen, at skrive epoker ned på indersiden med en tusind? Ja, der har jeg kravlet rundt på lanerne, og så har jeg ligesom noteret. Ej, jeg bliver simpelthen nødt til at spørge om noget. Det er lige godt for mig. Hvis det er inde i faldstammen, altså alt den lort, der løber ned gennem faldstammen, hvor fanden bliver det deponeret? Har du overbord, ja? Så det der er problemet, ikke? Først gik det op for mig, at det er faktisk i fortiden svært at score, når du lugter sådan. Ja, ja, det er klart. Altså, du skal kravle ret langt tilbage. For at folk er sådan, for eksempel. Altså, der var jo lange perioder, hvor folk alligevel lugtede. Ja. Præcis. Hvor det ikke er så ualmindeligt. Må jeg spørge dig om noget? Mm. Hvad er sådan den mest freaky ting? Er der en, der har taget tilbage til sådan stenalderkvinder eller sådan noget? Ja. Det er der. Det har der været meget af. Men bliver det ikke først sådan rigtig freaky, hvis du tager længere tilbage end det? Jo, det er altså, mere neandertaler. Lige præcis. Jo, men det er jo ret interessant. Hvor lang er faldstammen? Ja. Den er lang. Er den meget lang? Den er super lang. Hvor højt op er det, du bor i din ejendom? Jeg bor kun på 5. etage. Mm. Så det er ikke sådan vanvittigt. Men har du set den der film? Har du set Being John Malkovich, hvor de kravler ind i det der lille skab? Ja, ja. Det er lidt sådan, det er bare med lort. Okay. Fyldt med... Ja, ja. Jeg har faktisk set filmatiseringen om dit liv. Jeg har filmatiseringen i dit liv på VHS, faktisk, godt op for mig. Jeg har tidsrejsen 2006, en rejse frem og tilbage i tiden. Det er ikke engang en løgn. Den står på min hylde, faktisk, hvor man rejser i tiden og har sex med forskellige kvinder i forskellige tidsalder. Er det rigtigt? Ja, ja, ja. Så du har inspireret noget i fortiden, simpelthen, uden at vide det? Jeg tror faktisk, at du har på et tidspunkt har du fået nogen til at tænke, det er sgu da en film, det her. Det tænker jeg, og den er havnet på min hylde. Gud, hvor vildt. Ja, det er fantastisk, når du piller lidt ved, eller det var pun intended, men når du piller ved tiden, så... Ja. Så skaber det jo også... Men det er jo også, da jeg begyndte at lancere fortidens sexturisme, så finder vi selvfølgelig ud af, at det kan have grofulde konsekvenser at lave fuldbyrdede samleje. Mm-hmm. Så du har lavet et regelsæt måske? Jeg har et regelsæt, ikke også? Det hedder altid kondom. Ja. Altid kondom. Der fortiden er fyldt med sygdomme, som du sagtens kan slæbe op. Og når du så skal igennem faldstammen, så bliver det faktisk rigtig uhygiejnisk. Generelt så anbefaler vi faktisk, at man kun giver fingre. Ja.
Giv fingre i fortiden. Giv fingre i fortiden. Fortidsfinger. Finger til fortiden. Ja. Så det gør folk hjemme hos mig. Jeg tænker, det er vel ikke kun kønssygdomme, der er farlige for fortiden. Har de ikke også andre sygdomme, som vi er glade for, vi ikke har nu? Som jo. Altså, der er der også, jeg har den også noteret inde i min faldstamme, der er flere etager, hvor jeg bare har skrevet pest. Pest. Hvordan har du fundet ud af det? Er det, når folk ikke er vendt tilbage, eller et eller andet? Jamen, man kan ligesom... når du kravler ned igennem, så kan du høre fortiden hele tiden. Og så, altså, der er mange etager. Hvor der bare er skrig. Jeg har pest! Jeg er syg! Au, min krop! Forbandet pest! Så kravler du længere ned. Hvad siger de så, de steder, hvor man lige kan hoppe af og få så et lille... En lille guffer. Ja, det er de frække etager. Så er de sådan... Psst, dig der. Skræk. Er det så altid Danmark, men altså det samme placering som ja, din lejlighed? Eller det, kan du Anna, dukke op du, i Rom, eller kan du dukke op i... Nej, og det her, det er... Ja, der ville jeg ønske, at jeg havde fundet en tidsmaskine, der lå et mere eksotisk sted. Ja, men du dukker simpelthen bare op på Frederiksberg. Ja. Okay. Som ikke altid har været lige så... Der, altså, du ved... Hvis du kravler langt nok ned, så er der jo bare gletsjer. Og så du kan lige tilbage til istiden simpelthen? Ja. Og der kan man ikke dyrke sex. Der kan du ikke dyrke sex. Der kan du bare stå og ja, det kan man selvfølgelig godt, ikke? Fryse. Og hvis du knipper gletsjer, der behøver du ikke bruge kondom. Det er så det eneste. Der er ret large, ja. Der er faktisk... Det sker ikke, fordi at gletsjer og gælder sig, de er jo kendt for at kælve. Og det er jo det samme som at føde, ikke? Som en ko. Jeg tænker, hvis man kravler langt nok tilbage før Big Bang, hvad var der på Frederiksberg så? Jamen det kan man jo slet ikke så bare, hvis istiden er det sidste. Nå, det er der, den slutter. Nå, nej, du kan sikkert godt kravle længere tilbage. Nå, okay. Du har bare ikke været der. Nej, der har jeg sgu ikke... Men er det ikke også farligt, fordi hans eksistens kan jo ophøre, hvis han kravler for langt ned? Ja. Kan du egentlig møde dig selv og give dig selv en guffer i 92 eller sådan noget? Eller ej, det er måske upassende. Det kan godt være en guffer. Eller, eller kan du blive din egen forfader? Eller... Altså, jeg har ikke haft sex med nogen familiemedlemmer. Hvad du ved af. Det spørger jeg altid. Jeg spørger altid, hvad de hedder til efternavn. Hvis de siger Pontoppidan, så siger jeg nej tak. Ja, okay. Så siger jeg, det har jeg ikke lyst til. Ja. Men så er jeg da rejst tilbage i tiden for at ændre på den måde, jeg er blevet opdraget på. Okay. Så jeg rejst tilbage, og så har jeg givet mig selv mere fredagsslik, for eksempel. Så du er bare en fremmed mand, jeg der kommer ind i deres hus? Jeg har gjort min barndom lykkeligere. Jamen, hvordan foregår det? Så du i dit barndomshjem, ja. Så er du bare gået ind... Og dine forældre har tænkt, der er en fremmed mand. Hvad skal der han er en fremmed mand. Hvorfor har han slik med? Ja. Det er altid det første. Gå væk. Ja. Så, ud af vores hus, ikke? Ja, så forklarer jeg dem situationen. Jeg vil jo bare gerne give slik til det her, ja. Til det her barn. Men hvordan reagerer dine forældre så, når de sidder der i... Hvor gammel er det, du er? Hvor gammel jeg er? Ja, hvornår var du barn? I hvilken epoke var du en lille dreng? Jeg er 46. Okay, så du var tilbage i slut 70'erne, når du sidder en lille dreng? Altså, jeg er jo 46, og jeg finder tidsmaskinen i 2024. Ja, ja. Aha, okay, ja. Nu forstår jeg. Så du kommer tilbage til dine forældre. Hvordan reagerer de, når der står en mand, som de ikke kender i deres lejlighed, og som siger, jeg er for fremtiden, jeg vil give mig selv slik? Jamen, det der er... det første, de siger, det er, at gå væk. Ja. Du skal ikke komme ind her. Og så kommer jeg altid... Så det, når jeg har prøvet at gøre det, det er aldrig lykkedes godt, for jeg kommer altid op og skændes med min far. Og du ved, man har altid, nogle gange så har man ting, man ikke har løst med sin far. Ja. Og så kan det godt blive sådan en meget stor diskussion, og jeg tror, jeg har skræmt mig som lille op til flere gange. På et tidspunkt kommer jeg op og slås med min far. Er det noget, du kan huske der fra din barndom? Så er jeg vokset op forældreløs. Hvad? Uden jeg kom op og skændes med min far. Wow, it got dark. Hold da op. Slå dig om ihjel? Wow. Altså, jeg døde også selvforsvar. Så jeg kom til at dræbe min egen... Nej. Hvad gjorde du? Ja. Så det er jo der, jeg finder... Så kommer jeg ned i sådan en frygtelig spiral. Jeg bliver trist og deprimeret, og det, så er det der, jeg finder på fortidsseksturisme. Men ville du ikke bare kunne tage tilbage, og så ned igen, og så stoppe dig selv fra at dræbe din far? Nej. Fordi jeg kan ikke finde... Når jeg først... Altså, jeg kan jo ikke... Jeg kan jo ikke rejse tilbage til... Altså, jeg kan godt finde yngre udgaver af mig, men jeg kan ikke finde andre udgaver, der også er kravlet igennem. Det kan man ikke. Det er grænsen til det. Det kan ikke lade sig gøre. Ja, okay. Det er okay. Det, den kommer. Jeg tænker, altså, du er jo fra fremtiden, men du rejser tilbage her til 2018 nu. Mm. Er det kun for at være med i det her podcast, eller er det også for at have sex med nogen, eller er det, fordi der sker noget politisk lige nu, som du er her for at rette op, eller...
Jeg ved ikke, om du skal i kanen med Brian Mørk. Han er vel færdig med at skabe Adolf Hitler nu? Ja, ja, okay. det er slut. Så nu er det ren sex? Nu er det sex. Aha. Så altså, det er fordi, at 2018 er der, hvor at, det var lige inden kvinder besluttede sig for ikke at bolle med mænd. Nå. Så i 2019, der siger de stop. Nu gider vi ikke mere. Så nu rejser jeg tilbage til den her periode et par gange om ugen. Men du ser også utrolig velskåret ud. Altså, må jeg sige det lige ud? Du er enormt sexet jo. Så du er her simpelthen som kuren for lige at mine kvinder om, hey, se på mig. I har jo lyst. Jeg prøver at se, om jeg kan vende den udvikling. Okay. Aha. Om jeg kan, du ved, få dem overtalt. Om tak for det. Det er da utroligt fedt. Med penis. Ja. Vil du, hvad der gør udslaget det i 2019? Hvorfor de ikke vil knippe med os? Med os mænd? Eller er der noget, du ikke må sige? Eller ja. Er det hemmeligt? Eller hvad? Man skal også passe på med at fortælle folk deres fremtid. Ja, hvis du ved, så kan det kan være et mindfuck, hvis jeg siger det til jer. Ja. Fordi noget? Du kan jo, i princippet kan der det kommer også være en stor begivenhed, okay. Men som alle mænd og kvinder kommer til at skændes om. Oh. Og vi bliver ikke enige. Oh. Men kan vi så gøre noget aktivt for at undgå, det sker? Hvad kan vi gøre? Køb nogle blomster måske, eller et eller andet. Ja, chokolade. Faktisk bare, hvis jeg vil anbefale at bare være søde ved hinanden. Okay. Jeg vil, altså. Men der bliver en nat, hvor alle mænd sover på sofaen. På et tidspunkt, så sover alle mænd på sofaen samtidig. Der er også nogle steder, hvor kvinder sover på sofaen. Nå. Og det er den aften, det bliver i år. Der kommer én begivenhed. Jeg må ikke sige, hvad det er. Nej. Men én ting, som vi bliver så uenige om, at vi stopper med at bolle for evigt. Samme dag, simpelthen. Ja. Men nu, samme dag. Nu kommer du så fra 2024, så det vil sige, at du har levet med det i 5 år. Hvordan er samfundet? Er det sådan segment, er det opdelt? Det er forfærdeligt. Det er frygteligt. Det er frygteligt, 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 frygteligt. Er det en form for Tokyo, bare sådan globalt, hvor at ingen har sex med hinanden, men alle spiller Pokémon og har det sådan hyggeligt, men bare eller sådan knipper kvinder med kvinder og mænd med mænd? Ja, det skulle jeg også til at spørge. Er der meget af det? Der er meget lesbo-action. Okay. Og der er også det lyder lidt så er det spændende. Meget dårligt, okay. Det lyder faktisk som om i fremtiden meget, okay. Ja, men du ved, det hvis man har lyst til det, ja. Men ja, hvis det er nød, så er det måske ikke så frækt. Og man sparer så alle børnehaver og alt sådan noget, altså man sparer alle udgifterne til børn generelt, og så bruger det på underholdning, fordi der bare ikke, altså bliver bare ikke lavet børn mere, eller hvad? Ja, der er jo stadig, altså det er jo kun 6 år, der er jo bare ikke børn, som er yngre end 6 år. Men jeg tænker sådan langsomt. Ja, så altså, alle, der arbejder i vuggestue, de er arbejdsløse nu. Ja. Ja. Det er der ikke som sådan nogen grund til. Nu har vi bare nogle fede puderum, hvor vi kan tage en lur. Fedt. Så bruger vi dem til det. Så børnehaver lavet op til lurerum. Lurehaver. Det er, nu er det bare steder, hvor at man dyrker homoseksuel samleje. Aha, okay. Ja, ja, det er jo lidt en ændring. Men man kan jo så sige, at selvom det er en frygtelig situation for menneskeheden, så er det jo rigtig godt for min forretning. Ja, det er det, kan man sige. Det kan være, at du skulle prøve at branche lidt ud. Det er selvfølgelig lidt svært at finde mere end én faldstamme. Det jeg har gjort, det er, at jeg har købt lejlighederne på alle etager. Okay. Så jeg, men, jeg har flere indgange. Så må du svare på noget der, fordi det kan godt være, at du har købt den. Nej, du må nærmest være den øverste, ikke? Du bor på Frederiksberg, og du bor på 5. sal. Så ja, du må nærmest være den øverste. Ja, det er den øverste. Så du har købt dem nedenunder, men hvis man træder ind. Hvis nu vi trådte ind, du trådte ind i faldstammen i din lejlighed, og jeg trådte ind i faldstammen i lejligheden under, kan vi så se hinanden? Det er det underligt. Nej. Jamen det fordi, okay. Nej. Okay, fordi så giver det meget god mening, at du ligesom kan. Det er, altså, når du kravler ind hende i faldstammen. Det er sådan en lille lommedimension. Sådan. Og så kan du kravle nedad af tilbage i tiden, opad af frem i tiden. Har du prøvet at kravle frem i tiden? Mm. Hvor langt? Ja, det kan ikke være så langt med. Nu siger det bare. Vi begynder at bolle igen. Yes, ja, vi begynder at bolle igen. Det var godt. I 2034. Ej, 10 år efter. 10 års blue balls. Så vi sover på sofaen i 10 år. I 10 år. Det er jo mere end 10 år. Men så prøv at forestille jer, når vi begynder at bolle. Hold da op. Er det også, en speciel event? Jeg kan godt sige jer, det koster dobbelt at rejse frem i tiden. Nå. Fordi der er alle bare. Fordi der er så. Der kan du score, uanset hvor meget du lugter, men, min faldstamme. Men har alle sådan sexsygdomme også, bare de er sådan udmagrede? Altså, de findes ikke mere, de er tørkede. Folk er rene. Ja. Totally clean. Totally clean, okay. Ja. Nå. Hvad, nu, du siger, at det koster dobbelt at rejse frem. Det koster dobbelt at rejse frem. Hvad koster det at rejse tilbage til? Jamen, altså, der er vendepriser, og så det kommer også an på, hvad du gerne vil lave. Ja. Vil du kalde os venner nu?
på en top i den? Ja. Ja, okay. Så hvis jeg skulle, hvis jeg skulle tilbage... Jeg har hvis sådan, du skal tilbage i tiden, hvor vil du hen? Jeg vil gerne faktisk... jeg har lige set Amadeus, og jeg vil gerne have en af de der med udskæring Amadeus-style. Hvornår er det sådan noget 1600-1700? Hvor meget vil det koste? Du skal nok kun kravle en 4-5 etager ned. Og hvis du kan være tilbage efter 8 timer. Ja. 8 timer. Ja. Mm. I den grad. Ja, ja. Ja. Så tror jeg, at du kan få det for 10.000. Okay. 10.000? Det er en vendepris. Godt. Jeg kan lide din reaktion. Du synes, 10.000 er meget for at rejse tilbage i tiden. Ja. Altså, han har jo ikke... Brian, han har jo ikke bygget noget. Han har ikke bygget en DeLorean. Han har ikke brugt penge. Han har købt lejligheden. Jeg har købt samtlige lejligheder. Jeg har stået og hamret. Og du skal også tænke på, jeg bor jo stadig i de lejligheder. Jeg kan jo konstant høre fortidsboning, der bare... Fra alle tidsperioder på én gang. Fra alle tidsperioder. Jeg konstant. Jeg kan ikke sove jo. Jeg har pæst. Jeg har pæst. Fortidsseksualisme. Og knip mig, jeg har pæst. Jeg har pæst, og jeg får penge på samme tid. Ja, den her sprinkling tager med. Der er også visse gener for dig ved at køre den forretning. Plus at det er... Altså, 10.000, det er jo ikke dyrere end at rejse til Australien. Men på den top i den, må jeg spørge om noget, fordi jeg forstår ikke helt... Altså, nu har du har godt nok så har du købt hele opgangen der, ikke? For ligesom at have adgang til alle de her faldstammer. Men hvorfor bliver du boende selv, når det er sådan til gene for dig, alt det lyde? Men han kan sgu da ikke flytte tidsmaskinen. Nej, men han kan jo bare have... Det kan jo bare være hans... Men jeg er jo nødt til... Jeg er jo hele tiden på arbejde. Jeg er jo hele tiden på arbejde, ikke også? Altså, mit system er, folk, de ligesom, hvis du er i svømmehallen, og du får et armbånd på. Ja. Og så stikker jeg en gang imellem hovedet ind i faldstammen og råber, så er det jer med de røde armbånd. Nu kan I godt tømme jer. Op, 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 op. For der er jo ikke meget plads i den faldstamme, ikke? Så jeg kan først sende nye folk ned, når de kravler op igen. Eller ned, hvis de har været i fremtiden. Har du været ude for, at det går den anden vej? Har der været nogen fra fortiden, der har kravlet op igennem faldstammen og kommet ind i din lejlighed? Ja, og det er det der, at jeg skal bruge hammeren. Jeg gider ikke have dem brændende. Fordi de føler, at du skylder dem penge, eller hvad? Det der sker er, at den lejlighed, jeg bor i, der er en mand fra 60'erne, der også har opdaget en tidslomme. What? Og han får så selvfølgelig også ideen, nej. Fremtidsseksturisme, ikke? Mm. Så hans folk prøver at kravle op, og mine folk kravler ned, og så mødes vi, og nogle gange så lader vi nævnerne tale, ikke? Så det er kun folk fra 1960'erne? Eller 2060'erne? Jeg er forvirret nu. Er det fremtid for? Hvor nej, han fra? Det er 1960'erne. Ja, okay. Fordi han har jo en lejlighed med en faldstam. Ja, ja, så der kommer ikke folk fra 1600-tallet eller middelalderen, eller vikingetiden op igennem? Nej. Men er det sådan en Civil War-style? Altså, chatter I bare lidt til hinanden, hvor I sådan, ej, mener det ikke alvorligt, eller har I slået hinanden ihjel? Vi har ikke slået hinanden ihjel, okay. Men vi har haft møder. Du ved, nogle gange så er jeg rejst tilbage i hans lejlighed, så er han kommet op i min lejlighed. Og så... Hvad hedder han? Jamen, han hedder Mogens. Mogens, okay. Mogens. Ja. Og mig og Mogens, vi holder så møder, og så... Jeg har været nødt til at sige, okay, du får november måned og april måned. Mm. November og april, der lukker jeg min forretning, så har jeg fri. Ja, så er du ferie der, ikke? Men så har du årets 10 andre måneder, ja, til den rimelig god deal. Har du lukket den deal? Det lyder da helt sindssygt. Jeg er en skidegod forretning. Ja, jeg tænkte nok. Jeg er Trump-agtig. Men det, I også skal tænke på, det er, ikke, at det er jo... En ting er, jeg er god til at forhandle, men du ved, det har også noget at gøre med, hvor meget med hård fysik og våben og trusler. Og jeg har jo bare bedre våben, fordi jeg er fra fremtiden. Altså, jeg er jo mere udviklet. Ja, ja. Han står der og ser dum ud i 60'erne, ikke? Hvad for nogle andre våben har I, dem vi har nu, sådan i 2024? Hvad er der? Er laservåbnet blevet en ting nu? Eller er det phaser fra Star Trek, eller hvad? Ja, ja, lyssvær. Lyssvær kommer... De har en kort periode. Ja, folk kommer tit til at tænde dem ved et uheld. Ah, ja, ja. Og det er faktisk upraktisk. Det er faktisk et rigtig upraktisk våben. Ja, det kan jeg forestille mig. Altså, det er mere med på, det ser fedt ud. Det, altså, alle vil jo gerne have et lysvær. Men det havde kun et løb på et par måneder. Fordi at i sidste ende, så er det jo stadig et svær. Ja. Det er ulovligt, ikke? Hvis jeg har en Glock, og du har et svær. Ja. Ja, og det er vel ikke sådan, altså, det kan godt være, at du kan
hvis der er en, der skyder på dig med en Glock, og så du tager sværet op, og rent faktisk at kuglen rammer sværet, så smelter den jo bare, og så får du en masse varm. Plus, jeg tror også, det er svært at parere. Ja, det vil jeg også sige relativt, fordi du skal jo ikke, du kan godt finde på lyssvær, men du skal jo stadig være en Jedi, for at få noget ud af det. Jeg har et spørgsmål, som har brændt ind i mig lige siden, at vi fik at vide, at du var fra fremtiden, på en top i den. Jeg bliver nødt til at vide, hvordan har folk det med filmen Face Off i 2024? Det må stadig være en klassiker, tænker jeg. Den har vel fået en revival, ikke? Blev den genindspillet? Ja. Det, der sker, er, at er det selvfølgelig bliver den genindspillet. Nå, den remake, ja. Der bliver jo lavet bunkevis af al slags remakes, så altså... Men den er gender-swapped, ikke? Så det er med to kvinder den her gang. Mm, ja. To kvinder, der to bytter sorte ansigt. Kvinder. Ja. To sorte kvinder. Ja. Hvem er det? Og jeg kan godt... Lucy Liu og... Er det? Det der sker... Lucy Liu, sorte kvinder, din store idiot. Jamen, i fremtiden er hun sort, det kan man godt være. Så det der sker, ikke? Ruby Goldberg. Jeg vil ikke have afsløret det, men nu gættede du det selv, ikke? I 2024, der remaker de Face Off med kvindelige skuespillere. Alle kvinder elsker den. Alle mænd hader den. Det er det, der sker. Og vi kan ikke... blive enige. Nej, vi stopper med at bolle i 10 år på grund af remaket af Face Off med kvinder. Så det er den store sex-off-skandale. Den store sex-off-skandale. Nej, hvor vildt. Ja. Nå, men vi er lidt smule ved at løbe tør for tid. Jeg vil spørge dig om en ting, jeg har tænkt over. Ikke? Du er her nu for at lave reklame på dit firma. Ja. Men skal man ikke vente til år 2024, før man kan bruge dit firma? For du opdager jo først det her i år 2024 og starter firmaet i år 2024, ja, er det ikke korrekt? Kan du trække os med tilbage til din tid, hvis du nu for eksempel... Det har du sagt, du ikke kan jo. Kan ikke trække folk fra... Så vi skal faktisk vente. Du er her i meget god tid. Jamen, jeg rejser jo tilbage for at købe domænet. Jeg er super bange for, at nogen snupper det. Så husk at købe det.com. Jeg skal virkelig have købt .com. Ja, det skal du have gjort. Ja, men er det ikke hvornår udkommer det her? Er det ikke allerede for sent? Hvorfor skulle det være for sent? Det forstår fordi du har allerede konstateret i 2024, at du fik ikke købt .com. Du ved, du har glemt. Og nu har du købt .dk. Er det så ikke allerede for sent nu? Nej, men jeg kan jo stadig rejse tilbage i tiden og købe det. Så du rejser endnu længere tilbage? Ja, okay. Jeg rejser bare tilbage i tiden og køber domænet. Okay. På den top i den, det har simpelthen været en ære. Ja, det må jeg sige. Ja, det var sgu spændende. Jeg er super glad for, at du er kommet. Og jeg vil også gerne lige sige tak til dårligdommerne, fordi I har været der. Det har været fremragende. Og du ser ud, som du skal til at sige noget igen. På den top i den. Ikke noget vigtigt. Bare når den nye Face-Off udkommer. Vi ikke have et åbent sind. Jo. Ikke noget Ghostbusters. En god advarsel fra fremtiden her. Ja. Jeg vil gerne høre, man skal tage ud og se Rage Against the Mainstream rundt omkring i Danmark med Morten Wigman og Michael Schjødt og Torben Chris og Martin Nørgaard. Og så det er et fedt show. Det kan du huske. Det ved du. Ja. Der sker sindssyge ting på deres tur. Mm-hmm. Som man kan huske helt tilbage, eller helt frem i 2015. Som, altså, folk vil gerne tilbage til lige den periode, hvor de er på tur. Ved du om... For at se det show live. Stand-up'en Morten Wigman. Og for bolle, men også for at se showet. Ja. Men hvad med stand-up'en Morten Wigman? Fordi han snakker noget om Koranen og sådan noget. Er han i live, da turen er færdig? Nej. Shit. Det er han ikke. Shit. Han bliver skudt. Hold da kæft, nej, mand. Men han, det er på det næst sidste job. Og det har ikke noget at gøre med Koranen. Så du skal bare ikke købe... Nej. Det er når de prøver at ramme en anden, og så rammer de bare ham. Men hvis man bare ser alle andre end det sidste jobs, så er Morten Wigman stadig i liv. Må vi, og nu er, undskyld the pun, men må man gerne fucke med fortiden og advare Morten Wigman? Han har jo lige været her for lidt siden. Kan jeg ringe til at sige, at han ikke skal komme til sidste job? Han kunne være den nye Hitler, skal vi også lige... Ja, men tænk, kender du det udtryk med, man siger, han døde alt for tidligt? Mm-hmm. Ikke Morten. Det var meningen, at han skulle dø der. Det var det perfekt sigt. Timet. Ja. Jamen, tak på en top af den, fordi du har været her. Jeg glæder mig til fremtiden, hvor jeg skal ud og dyrke noget sex med folk i fortiden. Og tak til Morten Wigman, der var tidligere. Og tak til dårligdommerne, det er fremragende. Jamen, tak fordi du måtte være. Kan I have det pissehammerende godt, alle sammen. I lige måde.